Jamen, goddag alle sammen, og tak, at jeg måtte komme her og fortælle jer. Jeg håber, I forstår, jeg snakker lidt sådan, som jeg kaldte det, cirkusdansk. Jeg er selv fra Litauen, uddannet jordmor, og var glad og lykkelig i Danmark, og troede, at alt er i lyserøde farver. Fordi børnene bor i Danmark, og i andre lande kommer på det samme måde. Det er lige meget, hvor man kommer fra, men føder børnene. Så jeg har aldrig mærket nogen diskrimination. Jeg har aldrig oplevet nogen racisme, fordi på fødegangen på Skyby var fantastisk. Og så lige pludselig for 6 år siden, jeg havnede i fagforening helt tilfældigvis, og så begyndte at køre med mine kolleger på byggepladser. Og så åbnedes mine øjne, hvad det foregår i Danmark. Jeg kunne ikke tro mine øjne, hvad jeg har oplevet. Og det er det her, hvor jeg fortæller eller kommer med nogle eksempler, så jeg kommer af min erfaring, af mine møder med de mennesker, som jeg møder i løbet af mit arbejdsdag, pladsbesøg, samtaler. Jeg kan fortælle, hvad FF laver. De fortæller ikke, fordi vi laver også utrolig meget. Jeg laver personligt også meget. Jeg holder nogle netværksmøder, fortæller om lovgivning, fortæller om rettigheder, fortæller om ligestilling, fortæller om, hvordan man skal beskytte sig. At de folk, de mennesker, som kommer fra EU, fordi jeg er selv fra Litauen, så selvfølgelig den største overflade med de mennesker, som jeg har, de er jo litauer, de er EU-borgere. De har jo ikke noget, de har jo fri bevægelighed. De skal ikke ved det hele være bange, de mister deres arbejde, og så bliver smidt ud af Danmark. Det er ikke sådan som tredje verdensborgere, som skal frygte for deres arbejde, fordi hvis de mister arbejde, så mister de arbejdstilladelse, så mister de opholdstilladelse, og så skal de forlade Danmark. Det er det her for eksempel som ukrainer. Jeg taler også russisk, så jeg har også en kontakt med ukrainer. Men det er det her, man stiller altid et spørgsmål. Kære venner, er det det her, hvad jeg har oplevet? Hvorfor I lader jer til at snyde? Hvorfor I arbejder her i Danmark og kræver ikke jeres rettigheder? Når Randi hun siger, at de har måske gravet op, at løn er på 56 kroner, det er det værste, hvad jeg har oplevet, hvad jeg har hørt, så når litauer de gør rent i busser, de busser, som kører her på vejene, så for at gøre rent bus, det er betaling for en bus 25 kroner. Sådan, for skat. Efter de skal betale så skat. Og så når jeg spørger, hvorfor gør I det? Det er jo slaveri, det er uhørt. Og så siger de folk til mig, og jeg siger, jeg vil gerne rejse en sag, jeg er ikke medlemmer i vores afdeling, men jeg vil meget gerne rejse en sag, fordi det her, det skal vi bekæmpe. Og så siger de til mig, nej, du skal ikke gøre noget, fordi vi mister vores arbejde. Hvilket arbejde, kære venner, det er jo ikke et arbejde. 25 kroner til at knokle og gøre rent i en bus om natten, det er jo ikke arbejde. Nej, men fordi vi kan ikke sprog. Vi kan ingenting, og hvis vi mister det her, så kan vi ikke forsørge vores familie, fordi nu har vi også børnene her i Danmark. Og så det her, det kommer jo frem, at selv om man kommer fra EU-land, når man kommer med familien, og det er det her, jeg snakker om folk eller mennesker, som har meget, meget lavere uddannelsesniveau, fordi dem her højstillet med høje uddannelser, læger, ingeniører og IT-folk, de har det fantastisk i Danmark. Fordi de har jo, de kan sprog, de kan rettigheder, kender sine egne rettigheder, foregår lønligt som dansker. Men vi taler om de her udlændinge, som også har det svært på hjemmefronten, for eksempel i Litauen, som måske har meget, meget dårligt uddannelsesniveau. Og så begynder man jo at snakke om de her. Hvorfor kan de ikke rejse tilbage hjem? Så de kan heller ikke få nogle jobs i Litauen, fordi har man ikke uddannelse. Så det er også lønninger er meget, meget lavere, så måske arbejdsvilkår og hvad det hele livsstandard er bedre i Litauen eller i Danmark, og så kan de give et lidt bedre liv til deres børn bagefter. Og så derfor de finder sig i det her, og det er derfor de er bange at rejse sager. De er bange at søge retfærdighed, de er bange at stå og kræve deres rettigheder. Selv hvor man står og fortæller, de kender ikke rettigheder, så man fortæller, du har ret til det og det og det, du bliver snydt, vi skal kæmpe. Og så trækker de sig tilbage, og så siger de kan vi ikke. Når jeg fortæller til jer, jeg oplever en mand
som arbejder i byggeribranchen, henvender sig til mig, fordi han blev snydt på 215.000 kroner. Han har ikke fået sin løn 215.000. Han har arbejdet i 4 eller 5 måneder gratis for en virksomhed, og så han er igen ikke medlem. Og så snakker jeg med min afdeling, og så siger de, okay, vi rejser en sag, fordi det skal være retfærdighed. Selvom han ikke er medlem, vi rejser en sag. Vi samler al dokumentation og er i gang til at rejse en sag, kontakter arbejdsgiver, og så lige pludselig får kontakt fra ham Litauen, og så siger han til mig, Nikki, du er nødt til at stoppe sagen. What? Du er nødt til at stoppe sagen. Jeg drager sagen ud. Hvorfor? Har du ikke behov for de her 200.000? Jo, det har jeg. Men ved du, hvad det skete? Nogle kriminelle har opsøgt min kone og min datter hjemme i Litauen og har sagt, at hvis du bliver ved til at køre sagen i fagforening, så din datter og din kone bliver gjort til handicappet og kommer til at se i kørestol. Eller måske, det bliver du nødt til at begrave dem. Og han siger, ved du hvad, min datter og min kones liv er mere værd end 200.000. Så han trak sagen. Og når jeg hører sådan noget, så jeg tænker, det kan ikke passe, at her i Danmark foregår sådan nogle ting. Men det her, når man åbner døren i EU på fri bevægelighed, på fri arbejdskraft, så åbner man også døren for kriminaliteten. Man åbner døren, som jeg siger, når landsmænd snyder landsmænd. Det er det værste. Fordi når de kommer litauer, så kommer nogle mere smarte litauer, og så begynder at udnytte hinanden. Og det er det nemmeste at udnytte, undskyld udtrykket, dem som er dummere end mig. Fordi dem som er klogere end mig, jeg kan ikke udnytte. Men hvis jeg finder nogen, som er mindre begavet eller mindre uddannet end mig, så kan jeg udnytte dem, og så kan jeg styre dem, og så kan jeg give dem bange. Når jeg fortæller til jer, at nogle litauer importerer arbejdsgiver fra Litauen, som måske har gæld, og så inddrager deres pas, og de skal arbejde deres gæld af, og de stiger renter uden løn, så vil ikke tro på mig. Fordi det findes ikke sådan i Danmark, men de gør det. Desværre, de gør det. Hvordan vi kan bekæmpe det her, det ved jeg ikke. Fordi de selv mennesker, som er i det her, de tør ikke at stå frem og så sige, fordi deres familie er i frygt. Så vi kan snakke utrolig meget, at vi skal oplyse dem. Vi skal informere dem. Vi skal lære dem sprog. Og det tror jeg, at det her, det vigtigste, det er sprogkundskaber, det er uddannelse. Men som Randi kom på, og så du spurgte, hvordan er med en uddannelse? Jo, når man kommer fra EU-land, så har man ret til gratis undervisning de første 3 år. Når de 3 år er gået, så mister man retten til gratis undervisning, så skal man selv betale. Så tænker man, okay, så de første 3 år, så skal jeg gå ud og lære sprog. Men de har de ikke tid, fordi de arbejder. Jeg generaliserer ikke alle sammen, men utrolig mange udlandske arbejdskraft, deres arbejdsdag, de kan være fra 10 til 12, 14, 15 timer i døgn. Så hvornår de skal tage den undervisning? Og når vi siger i A-kasserne, når folk kommer, så de fleste udlændinge måske har arbejdet 7-8 år, at de her 12 timer om dagen, de er slidt. De faktisk, de avler en slidt arbejdskraft, kan blive slidt så hurtigt, fordi de knokler så meget, og henvender sig til kommunen, for de har faktisk efter 7-8 år, de her 10-12 timer om dagen, så kan de ikke mere. Og de har ikke sprog, og de igen starter problemer i kommunen, fordi de kan ikke jobafklares, de kan ikke placeres til praktikplads, fordi de kan ikke sprog. Så problemerne er så store og komplekse, at jeg ved godt, både Tina og Randi og jeg siger det samme, at vi gør noget, vi oplyser, vi forsøger, men det er ikke nok. Hvis I kan spørge mig, hvad skal vi gøre så? Hvis jeg vidste svar, hvis jeg kendte svar, så måske står jeg ikke her. Jeg kender ikke svar. Men jeg vil bare sige det, at det virkelig står problemet. Og problemet er ikke kun forældre, som er på arbejde. Problemer, de smitter også på børnene. Fordi jeg kender også nogle medlemmer, som kommer til mig og så siger, Nikki, hjælp, vi bliver nødt til at køre. Hjælp at formidle budskabet, fordi mit barn i skolen er mobbet.
Tænk, mor står med grædende øjnene og siger til mig, min søn kommer hjem, og hans klassekammerater siger til ham, vi beder Gud, at du og din familie bliver smidt ud af Danmark. Altså, det er forfærdeligt. Altså, en knægt på 12 år, han gider ikke at gå i skolen, fordi han bliver mobbet. Han er tyk, han er fed, han er dum svin, han spiser forkert, han støjer forkert, han er fra Russia, han er slave af Ukraine, han er alt muligt. Knægten gider ikke at gå i skolen, mor står med tårer i øjnene og siger, hjælp mig, jeg er nødt til at besøge børnenes forældre, som mobber ham, men jeg er lidt usikker, om jeg kan formidle det rigtigt på engelsk. Hjælp mig til at opsøge de forældre og oversætte på dansk, hvad de foregår i klassen med min søn. Heldigvis vi besøger forældre, og heldigvis forældre, de er så forstående, at de selv kontakter skolen, og så skolen rejser de her problematik. En anden kvinde, også min medlem, eller ikke min medlem, men medlem i vores afdeling, hun overvejer at rejse hjem, fordi hendes søn også i skolen er mobbet. Så vi avler os ikke kun problem med de her uretfærdigheder, som vi siger for voksne på arbejdsmarkedet, men de her problemer, de smitter os på børnene i skolen, og man tænker, hvilken generation er de her udlændinge, de bliver til? Bliver de stærke mennesker, eller bliver de ramt, eller bliver de psykisk svage, eller hvordan bliver de, når de bliver udsat for sådan noget? Så det er så stor kompleks problematik fra forskellige sider. Uretfærdighed, kriminalitet, uligheden, racisme, og det her, det foregår i Danmark. Jeg siger ikke, at det foregår over hele Danmark, men det findes sådan steder. Og det her, når man oplever sådan noget, så virkelig, man sidder med et blødende hjerte, og så tænker, Gud, hvordan kan vi hjælpe disse mennesker? Og selvfølgelig vi forsøger, at de skal være medlemmer, men igen, det er nogen af vores medlemmer for at vide, hey, hvis du melder dig i 3F, du må gerne melde dig i de faglige hus, du må gerne melde dig i KRIFA, men hvis du melder i 3F, så mister du arbejde. En del af vores medlemmer spørger udenlandske medlemmer, er du sikker på, at min arbejdsgiver får ikke at vide, at jeg er medlem af 3F? Jo, det er jeg sikker. Men er du sikker på, fordi jeg mister arbejde? Men er bange at være medlem af en fagforening, fordi man mister sit arbejde? Det er uhørt. Men desværre, det er realiteten. Og som sagt, at jeg oplever også, at vores medlemmer kommer, fordi lige pludselig, jeg sidder i afdeling, og lige pludselig jeg kan sige, at hos udlændiske medlemmer, jeg får sådan næsten alt for høj status, fordi lige pludselig de stoler på mig, de tror på mig, lige pludselig jeg er en offentlig person, så kommer mit med alt muligt. Med alt. Så det er ligesom om, jeg skal løse deres problemer. Deres skatteproblemer, boligproblemer, problemer med børnehaven, økonomi osv. osv. Og nogle gange jeg vil gerne forklare, jeg har ikke uddannelse, jeg kan ikke det her. Og så samtidig alligevel jeg tager knoglen, og så forsøger at drive rundt omkring og hjælpe dem, fordi man kan ikke sige, jeg kan ikke hjælpe dig. Fordi det er ikke 3F's problem. Så forsøger man også navigere i systemet og hjælpe det her, hvor vi skulle slet ikke hjælpe. Men ja, med kommunerne, som Randi hun sagde også, og Tina hun sagde også, at det oplever vi også. For eksempel, en af vores medlemmer er kommet til arbejdsskade, og kommunen en eller anden mærkelig årsag lukker hans sygedagpenge, og så står han i kommunen, han er langt fra mig, jeg er i telefon, og så siger, når du får problemer, så ved det hele, så går vi, og så tolker via telefon. Men jeg skrev til ham, hvad han skal vise til kommunen, eller til dem, til medarbejdere. Så han viser den her besked, og telefonen er tændt. Og så kan jeg høre, kan du ikke forsøge dig selv, så rejse hjem? Og så begynder jeg at snakke til dem, og så siger jeg, altså, jeg er tolker, jeg er sagsbehandler fra 3F, og jeg vil meget gerne, at du gentager det her, hvad du sagde. Og jeg sagde ikke noget. Så det her, igen, vi oplever, at når vi er og holder hånden under vores medlemmer, så har de en anden behandling. Når medlemmer eller udlændinge er forladt alene på egen hånd, så de oplever os,
ikke rar ting, også i kommunerne med nogle medarbejdere. Igen, jeg generaliserer det ikke. Jeg siger ikke, at det er over det hele. Jeg fortæller det, hvad jeg har selv oplevet, og hvilken oplevelse jeg har haft. Ja, der er lige tid til et par spørgsmål også. Det har vi også. Folk de er gode til at holde tiden den her gang. Ja. Det er mig, der holder tiden. Når du siger, at der ligefrem er litauer, som så truer en anden litauisk familie, vil det sige, at der er en mafia faktisk under virksomhederne, som ansætter de mennesker? Jeg vil ikke Hænger det sammen med... Jeg vil ikke sige, at det er mafia, men det er bare fordi, at de er nogle kriminelle. Men jeg aner ikke, hvor meget mafia det er, og hvad er mafia. Kriminalverden er kriminalverden. Fordi jeg tænker, hvad kan de kriminelle der få ud af det? De kan få pengene, fordi de får gratis arbejdskraft. Forestil sig på byggeriområdet, vi bygger. Ja. Og det er nogle store pengene, og medarbejdere gratis. Ja. Tak. Jeg kunne heller ikke lade være med at tænke, at det var der nogle værre mafia-metoder, det du fortalte om. Jamen, men jeg tænker, det behøver sikkert være kun litauer. Jeg kan forestille mig, at det er både hos rumæner, det er det samme, og polakker, det er det samme. Men selvfølgelig, jeg snakker kun fra min egen erfaring, fordi jeg er selv litauer, så det er det her, jeg oplever. Det er det her, hvad det foregår med litauer. Og så kan jeg jo heller ikke lade være med at tænke, at så er der jo nok også sådan... for nogle ansat for nogle af nabolandene, også til Litauen, der også er her i Danmark, altså nogle af de andre lande. Undskyld til. Så tænker jeg, så er det jo vel også desværre sådan for nogle af de andre baltiske lande, der også er her i Danmark og skal arbejde. Men jeg tænker, hvad du vil, hos letter er det samme, tænker jeg. Hos ester er det samme. Jeg tænker ikke, at litauer er værre end andre nationaliteter. Men det er derfor, jeg siger, at jeg tror, ud fra mine erfaringer og oplevelser, at det er det værste, når landsmænd snyder landsmænd. Mere smarte, det behøver ikke at være mafia, men mere smarte snyder dem, som er måske med mindre uddannelse, med mindre ressourcer. Eller det vil jeg har ikke lavet analyser, jeg har ikke lavet undersøgelser. Så jeg kan ikke drage paralleller, jeg kan bare fortælle, hvad jeg oplever nogle gange. Hvis der er 3 på, så skriver jeg også lige mig selv på. Altså det her, det foregår, det er også danskere, der gør det her. Altså det er jo fordi blandt andet, at der kom den her bølge med privatisering og udlicitering. Og for eksempel på min skole, jeg har været på Holme skole i 2 år. Det er det 3. rengøringsselskab, der er inde over. Og det er nogen, der ikke taler dansk. Og jeg kan godt se, at det er en eller anden bossy arbejdsgiver, der heller ikke taler dansk. Og det er jo fordi, at rengøring den er udliciteret. Det er en måde, som kommunen sparer penge på ved at tage lavest bydende, og jeg ved ikke, om der bliver stillet krav til de her skiftende rengøringsfirmaer, om de overhovedet skal have overenskomst, fordi det er jo også et sted at starte. Og jeg tænker også, det er noget, vi har talt med nogle få lærere om det, at vi burde faktisk kræve, at de folk, vi møder på gangen, som gør rent, at de skulle ind i vores faglige fællesskab også. Altså og jeg tænker, at de stærke faggrupper og erhvervsgrupper, altså fagforeninger er nødt til at gå ind og så stille krav, tværfagligt på det her område, fordi der er de stærke faggrupper, der kan trække de andre grupper mere op. Og for eksempel på Femern, for måske et år siden eller et eller andet, der var et rigtig godt eksempel med, at fordi der også, det er jo underliciteret i forskellige typer opgaver, og en stor gruppe arbejdere, der gik for meget lavere løn, og der lykkedes det faktisk ved at stå sammen på tværs og hæve deres løn. Men medarbejdere står også sammen. Det her, jeg påpeger problemet. Hvor svært er det at komme og hjælpe, når selve medarbejdere er truet og bange for sin eksistens eller familiens eksistens. Det her problematikken også eksisterer. Fordi det ville være jo meget nemmere, man giver oplysninger, man oplyser, og på den baggrund så kæmper man på sine rettigheder. Men det her, jeg belyser problematikken, at det findes nogle situationer, hvor selve mennesker kender rettigheder og er så meget påvirket af situationen, at de kan ikke gå og kræve det her, hvad de har ret til, fordi at deres familier bliver truet.
så ikke ret meget, man kan organisere og bekæmpe og kræve, hvis dem, som skal stå frem, de bare går tilbage, fordi de er bange. Jeg vil bare sige, jeg kan godt lide det, du siger, at nogle arbejdsgiver vil fyre deres ansatte, hvis de melder sig ind i 3F, fordi det betyder én ting. Det betyder, at de frygter 3F, og de frygter de rigtige fagforeninger, fordi der sker der trods alt noget. Vi kan godt se, at problemerne er store, men det som 3F og andre fagforeninger og arbejdspladser gør, det er faktisk vejen frem. Jeg kommer fra Odense. Der har vi nogle ret aktive stilladsarbejdere, som hele tiden følger med i, hvornår at de ude på Fynsværket snyder, altså ansætter folk også til 70 kroner og så videre, så videre. Og det er lukket nu, og direktøren er fyret, fordi han har taget røven på alle og løjet over for kommunen og sådan noget der, ikke? Så det er vejen, vi skal gå, selvom den er lidt rå. Jamen det er helt sikkert. Det er 100% sikkert, og jeg som 3F-medarbejder er stolt, når jeg hører, at arbejdsgiver siger, det er ikke fordi han siger det her er stolt, men jeg er lidt stolt med tanken, at du må ikke være medlem af 3F, du må gerne være medlem af en forretning som Krifa eller det faglige hus, men du skal ikke melde dig i 3F. Så tænker jeg, så alligevel så er det noget, hvad vi laver for rigtigt, og alligevel så er det nogle sager, som vi vinder for vores medlemmer, så det er rigtig, rigtig godt. Jeg sidder som faglig sekretær, så faktisk jeg sidder på de grønne områder, men jeg spreder mig jo lidt bredt, for de arbejder med udlændinge, så det er fra byggeri og transport og industri og privat service og restauration og de grønne områder. Jeg har utrolig mange udlandske sager, og hver eneste gang, når vores udlandske medlem får pengene tilbage. Men jeg vil sige også lægge mærke til, at de fleste udlændinge rejser sager, når de har optjent ret til dagpengene, fordi hvis de bliver fyret, så har de ret til dagpengene fra A-kassen, eller når de har fået andet arbejde og rejst fra virksomhed, så nu tør de godt at rejse krav over for virksomhed og kræve deres penge. Meget sjældent udlandsk arbejdskraft begynder at kræve deres penge, når de er i virksomhed, og de har ikke ret til dagpengene. Ja, jo. Tak for dit oplæg. Jeg vil gerne være sikker på, altså det du sagde før, er det kun I bor, altså der modtager dansk undervisning, når det kommer til Danmark? Modtager hvad? Dansk undervisning. De EU-borgere, fri bevægelighedskraft, hvor man kommer som arbejdstager og familiemedlemmer, man har ret til gratis undervisning i de første 3 år som integrationsprogram. Ja. Det er kun altså EU-borgere? Jeg snakker kun om EU-borgere. Du ved ikke, altså, hvordan det er med? Nej, fordi jeg arbejder med EU-borgere, så det... Jeg kan ikke fortælle dig for eksempel Ukraine, om de har ret til at lære sprog. Det ved jeg ikke. Det er simpelthen, det ved jeg ikke. Det burde være de samme regler, men... Nej, men jeg vil da godt svare på det der over med Holme skole. Jeg tror faktisk, at Aarhus Kommune lige nu går ud og siger, at det er dem, der har opfundet det. Men de har fået en lille præg herhen fra Rymarken. Aarhus Kommune 1. januar, de første 16 skoler i Aarhus Kommune overgår til det, vi kalder synlig rengøring. Det betyder, at rengøringen starter tidligst kl. 5 om morgenen og arbejder sig ind i skoledagen. Det var sådan, de gamle rengøringsassistenter, der var ansat af kommunen, de arbejdede. Så blev de udliciteret, og så endte det jo nærmest som natrengøring. Og os som fagforening, vi kunne sgu heller ikke finde dem. Altså, det var jo et stort rod. Men vi har fået Aarhus Kommune til starte de 1. januar med 16 skoler, og det skulle gerne brede sig inden for en årrække til alle skoler, så I får faktisk det, der hedder synlig rengøring. Og det betyder i hvert fald, at I kan finde ud af, hvem der er jeres rengøringsassistenter. Men forhåbentlig også, at der bliver en anden form for rengøring, fordi at, så kan man jo se, hvordan dagligdagen fungerer ved dem. Dermed ikke sagt, at I kan tale med dem, men I kan i hvert fald komme tættere på dem, der går og gør rent ude på jeres skoler. Så forhåbentlig får vi en lille åbning på det. Stiller kommunen krav til de her små firmaer? Ja, det gør de.
der har været firma inde uden overenskomst, så sender vi bare en besked. Så holder de op med at være der. Ja. Yes. Jeg har også selv et spørgsmål, fordi du sagde det der med, at I var inde og hjælpe nogle medlemmer, hvis børn blev mobbet på skolerne. Jeg arbejdede selv på en skole der, da Rasmus Paludan kom frem, og det var en meget skræmmende oplevelse at se, hvordan de der børn, de så de der YouTube-videoer og gentog dem og blev enormt plaget af det. Og jeg synes, det er enormt godt, det er enormt godt, I er ude at hjælpe de konkrete medlemmer, men noget af det, jeg lidt savner fra fagbevægelsen, det er, at den går lidt hårdere ind i tonen i debatten, fordi Rasmus Paludan er jo lidt et produkt af, at det er blevet enormt legitimt at kritisere især muslimer. Og der synes jeg, hvis jeg sådan skal være lidt kritisk, at fagbevægelsen har været enormt stille, så at man lidt mere offensivt går ud og siger, at den her kritik, den er simpelthen ikke okay, når forskellige politikere går ud og har en eller anden kritik, og det er altså ikke kun den yderste højrefløj, det går altså langt henover ind i det, man kalder rød blok i dag. Så kan I ikke arbejde lidt for det? Det er mere en opfordring, end det er et spørgsmål. Jeg tror, du ved, det er jo vores lidelse. Det er desværre, jeg får lov at lede til, at, hvad skal man sige, tage udfordring. Og jeg vil også sige, når jeg tager til med vores medlem og besøger forældre, så er de mere ikke som fagforeningsfaglige sekretærer, fordi det er slet ikke fagforeningsarbejde, at besøger familier efter arbejdstiden. Men som menneske, det rører mig så meget, og jeg ved det, hvis jeg ikke hjælper. Så hvem hjælper den her mor, og hvem hjælper den her knægt? Så hver eneste gang, bare en lille bitte smule, hvis vi alle sammen hjælper hinanden og dem, som er rundt omkring, så har vi da noget gjort et kæmpe stort arbejde, fordi måske en familie eller et barn mindre, som bliver ked af det. Tak for det, Lial. Selv tak.